For fanden, mange tak. Vi takker helt ærbødigst for i aften. Det har simpelthen været en fornøjelse. Det skal I vide, det har været en fantastisk fornøjelse. Det har været den bedste koncert på den her tur indtil videre. Og den eneste. Hey! Men er I klar til at feste noget mere efter koncerten? Er I klar til at drink beer with Hatesphere? Eller drink beer med Hatesphere? Eller bare drik nogle bajer? Ja, vi skal nok spille Sickness Within! Lige et øjeblik. Tekniske problemer. Trommeslageren. Jeg har en anden vittighed. Hvad kalder man folk, der hænger ude sammen med et rockband? Trommeslager, præcis! Hey! We're not sorry.
Hey! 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 H